Jeg er ude at køre med Martin, der lider af primus optimus. Ja. Og hvad er så det? Det betyder, at jeg altid vælger det første det bedste. Hvorfor tager den her afkørsel? Det er den første. Men vi skulle ikke af her. Men det var den første. Det første er ikke altid det bedste. På Lendo.dk kan du sammenligne lånetilbud fra flere banker, før du låner. Lendo. Vælg det bedste lån. Velkommen til Aftenklubben på Nova Podcast. Husk, at du kan høre dagens aktuelle udsendelse søndag til fredag kl. 21 på Nova. Nu her i Aftenklubben, der skal det handle om vin. For her forleden, der var jeg ude at spise et sted, hvor jeg er kommet rigtig ofte. Men i modsætning til tidligere, så var det simpelthen ikke til at få plads. Og generelt, da jeg så gik rundt i byen, så var det meget tydeligt, at der var mange, der havde sommerferie, og der var mange, som ikke var taget ud at rejse. Nye tal fra Danmarks Statistik viser, at alene fra april til maj, der steg antallet af job i restaurationserhvervet med 18.000, hvilket altså en vækst på over 20%. Og dermed så kom erhvervet for første gang i et halvt år over 100.000 medarbejdere igen. Det har Horesta blandt andet været ude at påpege. Men hvis man er ude at spise igen for første gang i lang tid, så kan det være, at man bestiller en vin til maden, og det er den vin, som det skal handle om nu her i Aftenklubben. For når man sidder sammen med nogle venner eller sammen med noget familie, og tjeneren spørger, om man vil dufte og smage på vinen, for at den lever op til forventningerne, hvordan skal man så forholde sig til det? Det er, hvad det skal handle om nu. Med over telefonen, der har jeg nemlig Tobias Hensley Pedersen, og velkommen til at gå aften. Mange tak skal du have. Og det skal handle om et emne, som jeg ikke er så stærk i, men det skal handle om vin, og jeg er sikker på, at jeg har den helt rigtige med over telefonen, fordi du indehaver af online vinshoppen Den Sidste Flaske, og vi skal tale blandt andet om fem råd til, hvordan man bedst muligt håndterer situationen, når man sådan på vegne af middagsselskabet skal smage på vinen. Men inden vi kommer til det, bliver jeg lige nødt til at høre, hvordan har det været at have en vinshop, online vinshop her under corona? Er I en af dem, der er klaret jer rigtig godt? Ja, altså det må vi jo ærligt sige, at det er vi. Og man kan jo sige, nu har corona og hele epidemien jo stået på et godt stykke tid, så det har også været sådan lidt en ydmyg situation for os at stå i som sådan en ny forretning, ikke? Fordi at den gik godt inden corona, men da coronaen så ligesom ramte, jamen alt der var online er jo eksploderet, for at sige det pænt, ikke? Så vi har absolut fået et rigtig pænt boost i både nye kunder og nye elementer. Vi har lært rigtig, rigtig meget af, og har kunnet tage vores forretning til et helt andet niveau, hvor vi nu sidder en masse dejlige, vinglade mennesker, og kan servicere en masse glade kunder også. Så det har absolut været positivt for os. Man kunne i hvert fald sagtens forestille sig, at der er mange danskere, som har bestilt vin her hen over månederne, kan man sige. Især der, hvor der ikke har været så meget mulighed for at komme ud og handle. Men nu er der jo igen mulighed for at komme ud og spise, og drikke en hel masse vin og andet. Og hvis man er ude at spise, og tjeneren kommer hen og spørger, om man har lyst til at smage på vinen, ikke? Hvorfor er det sådan en situation, den kan blive sådan en lille bit smule ubehagelig? Jamen, vi snakker jo dagligt med mange af vores kunder omkring det her med, men hvad gør man, når man er ude at spise? Skal man gøre det ene og det andet? Og der er nogle mennesker, som er vant til at håndtere vin, og det er også meget typisk det her med, at der så er en, der ligesom tager ved roret. Men hvis man ikke har med en med ved bordet, der ligesom er vant til at sidde i det, så kan det godt blive en lidt halvubehagelig situation for nogle mennesker, og det behøver det faktisk slet ikke at blive. Så nogle gode råd herfra i hvert fald, det du nævner her, det er bare at sige ja. Altså, når tjeneren spørger, om man gerne vil have noget vin den ene eller den anden vej, så skal man bare sige ja tak, og det er ligesom ens egne helt subjektive holdning og god mulighed for at vurdere, om den her flaske til en 100 kroner, eller til 500 kroner, eller til 1000 kroner, ligesom er pengene værd. Fordi vin i sidste ende, det er jo en subjektiv ting, og man smager og drikker de vin, man godt kan lide, og det er sådan set det vigtigste af det hele, bare for at få udforsket en hel masse. Så det her med at bare holde sig kort og godt, og til sin egen tiltro, til sin egen smag, så er det sgu bare at sige ja, og få hældt noget i glasset, og få smagt på det. Jeg vil gerne indrømme, jeg er ikke særlig god til det der med, og jeg tror mere, jeg er typen, som siger, hvis du siger, den er god, så tager vi den. Det er nok den type, jeg er, ikke? Fordi jeg kan ikke lade være med at tænke på, forventer tjeneren ikke, at man så siger ja, når man har smagt den som udgangspunkt? Jo, altså, man skal bare sige ja for det meste, hvis man godt kan lide den. Men igen, så er vin jo en subjektiv ting, og der er rigtig meget, altså, man kan hurtigt gøre vin meget mere kompleks, end hvad det egentlig er. Altså, der er jo store uddannelser, der går på at lære alt omkring vinens verden og kemien i det, og vi kan begynde at snakke sæsoner og terroir og regnfald og alt det her, og det er meget af det, vores mantra i vores forretning går lidt væk fra, fordi at man kan faktisk gøre vin til en simpel ting,
Fordi i sidste ende, så handler vin bare om ens egen smag, helt subjektivt. Mm. Så det allervigtigste, man kan gøre i hvert fald, når tjeneren kommer og spørger, om den er god eller dårlig, jamen det er at have prøvet så meget som muligt, og det gør man kun ved at få drukket en hel masse. Men ellers så skal man bare smage til, og så skal man prøve at forklare og fortælle omkring, jamen, hvad er det egentlig for nogle smage, man godt kan lide, og hvad er det, man går efter. Og det er jo så der, hvor en tjener virkelig skal vise sig at være rigtig god og forstående, eller knap så god og uforstående. Mm. Og der er kæmpe forskel på tjenersituationen der, fordi at tjenere også, de kan jo også være have deres egne præferencer og smag til, hvad en god og en dårlig vin er. Men en rigtig dygtig tjener kan sætte sig ind i, hvad gæstens smag er, i forhold til den måde, de kan finde ud af at kommunikere deres smagspræferencer på. Ja, det giver selvfølgelig god mening, lidt ligesom i en tøjbutik, ikke? Altså, det er den ekspedient, der kommer hen med den rigtige skjorte og siger, prøv den her i stedet for, og så siger man, åh, den sidder perfekt, det er den gode service, ikke? Lige præcis. Men er der en sådan tommelfingerregel for, hvor mange gange man kan tillade sig at sige, ja, den dur ikke, næste vin? Altså, fordi det er også det, jeg tænker, det kan blive lidt akavet, hvis man føler, at nu er jeg ved at have løbet tør for de kort, hvor jeg kan prøve at smage en ny vin. Ja, altså, det vil der jo være, med mindre at du virkelig er i en uheldig situation, hvor du oplever en vin, der har prop mange gange i streg, eller andre ærgerlige elementer, der kan ske med vin, som fejldoseringer og alt muligt andet, ikke? Altså, den kan have lagt i sollys. Der kan ske simpelthen så mange ting i vinens verden, ikke? Så man kan godt være uheldig, men lad os sige, at det er den samme vin, man bliver ved med at smage, og den har den samme dårlige smag, så kan det være to ting. Enten at man bare ikke kan lide den, eller to, at de har et rigtig dårligt batch af den vin, der er kommet ind, så der bare er mange i samme, humle, der sådan ikke smager godt på grund af en masse elementer, der kan have noget at gøre med det. Så hvis du oplever mange af dem, der smager dårligt, jamen, skal man måske lige snakke med de andre og få dem til at smage vinen også for at høre, jamen, hey, hvad synes I om den? Er det mig, der er helt ved siden af? Mm. Eller så i hvert fald få tjeneren selv til at smage på den også. De kan meget hurtigt smage, om det er en overoxideret eller ikke oxideret vin, hvis det er, de har styr på det, de laver, ikke? Mm. Eller så prøve en helt anden vin. Altså, man skal jo finde det, man godt kan lide, men man skal også have respekt for den forretning, man sidder i, så man heller ikke bare knapper den ene dyre vin op efter den anden. Nu har jeg selv drevet vinbar også, og det kan blive en halvdyr affære, skulle jeg til at sige, hvis det er, man bare bliver ved, ikke? Så hold det til, hvad man sådan selv synes er fair and square, og involvere så mange mennesker som muligt i den gode eller den dårlige smag, som man er så sikker som muligt. Og nu nævnte du det her, Tobias, med hvis vinen har prop i sig. Hvilken betydning har det, hvis der er prop i den? Fordi jeg er med på, med min begrænsede viden om vin, så kan jeg godt regne ud, det er, når der er ramt noget prop fra vinens prop ned i vinen. Men hvilken betydning har det egentlig for vinen? Jamen altså, der er forskellige betydninger, og det er jo, at den kan få en dårlig smag. Og den første måde, du finder ud af, om en vin, den ligesom har fået prop, jamen det er først at spørge tjeneren, hvis du er i tvivl. Men foruden det, så kan der jo selvfølgelig ligge noget kork ned i den, når den bliver åbnet. Og normalt, hvis en korkprop er meget, altså den er meget løs, hvad kan man sige, at den smuldrer på vejen op, så er det som ofte, fordi den har fået for meget luft, der simpelthen er kommet igennem, så den gør, at den korker. Og det ender så ud i en dårlig smag i sidste ende, ikke? Fordi så har vinen fået luft, det skal den helst ikke, det skal den faktisk overhovedet ikke have. Og så ender den i sådan en meget eddikeagtig smag. Og det kan så være fejldosering, og det kan være en hel masse andet, men typisk vil man kunne lugte det, enten ved den her overdrevet smag af svovl, eller sådan lidt lugt af noget rådent æg. Man plejer også at kalde det for sådan vådt pap, sådan våd paplugt, så at sige. Ikke? Mm. Ellers så kan den også være varmeskadet. Det er jo, hvis du har stillet vin i noget lys, eller det ikke har været opbevaret ordentligt, så giver det sådan mere sådan gløk-agtig smag, så at sige. Ikke? Men det nemmeste er egentlig, hvis man oplever den her dårlige smag, bare at sige til tjeneren, hey, den smager sgu ikke lige ordentligt, prøv at dufte, prøv lige at smage til den, og så burde de være lydhøre, og så få byttet vinen så hurtigt som muligt, så vi kan smage en ny. Ikke? Ja, og nu nævner du det her, vi er også inde på det der med, hvis vinen er dårlig, og jeg tror, at jeg har så lidt erfaring med vin, jeg drikker lidt rødvin og lidt hvidvin en gang imellem, men jeg er nok ikke i stand til, og det er der måske nok også mange andre, der ikke er, men jeg er ikke i stand til, tror jeg, at vurdere, om vinen er dårlig, fordi jeg bare ikke kan lide den, eller fordi der faktisk er noget i vejen med den. Er der sådan nogle tommelfingerregler i forhold til, hvordan navigerer man imellem de to ting? Fordi jeg tror, at hvis man smager på en vin der sammen med et helt middagsselskab, så kan man da godt nok blive lidt i tvivl. Altså, du ved, er det mig, der ikke kan lide vinen, eller er det faktisk vinen, der er dårlig?
Ja, og det var jo nogle af de ting her, jeg kom ind på. Ikke? Hvis du har en vin, der har fået prop, den er overkorket, og den har fået for meget luft, der kan være mange forskellige årsager til det, jamen gå efter smagen og gå efter duften i den. Og har den her enten smag af vådt pap, lugter den af rådent æg, har den sådan en overdrevet smag af svovl, eller har den en gløgagtig smag, selvom det skal være en rig, fyldig rødvin fra Spanien, Rioja eller et eller andet, ikke? Jamen, så ved du typisk, at det er en dårlig vin. Man skal være ekstra vågen på, hvis du er ude i nogle af de her lidt ældre årgange, der har fået lov til at ligge mange år, jamen de har jo også tilbøjelighed, hvis de har lagt for længe og slet ikke har været opbevaret ordentligt, at de ender med at være dårlige. Lidt yngre vin, der ikke har så mange år på banen, har lidt en mindre chance for at være dårlig. De er så også mindre modne for det meste, ikke? Men du ved, det er altid et spørgsmål om tid i det her, ikke? Og hvis det har været opbevaret dårligt længe, så er den rigtig dårlig. Hvis korken bare har været forkert, og der er kommet for meget luft ind med det samme, jamen, så er den nærmest dårlig på forhånd, ikke? Der kan være så mange elementer i det her, men det vigtigste er bare at gå efter smagen og lugten, og der kan du virkelig godt dufte, hvis at den er dårlig, og du kan specielt smage det. Og hvis man er i tvivl, så gå efter de lugte og de her smage, jeg lige har nævnt, og så spørg dem rundt omkring dig, og så spørg, om de også ligesom mærker det samme. Og hvis der er flere, der ikke gør det, jamen, så kan man måske begynde at tage fat i tjeneren og sige, okay, nu skal vi lige have fundet ud af, om det er en dårlig eller en god vin, det her. Og jeg tror, der er ret mange, der på et eller andet tidspunkt har stået i sådan en situation, hvor de skal smage vinen for hele selskabet, og så kan de mærke, der er et form for pres forbundet med det, ikke? Og det er også det, for vi taler sammen nu, det er for at blive klogere på, hvordan man navigerer i det der, når man skal beslutte sig for, hvilken vin man skal have, når man er ude at spise, ikke? Men er man så egentlig, ifølge dig, Tobias, er man egentlig så forpligtet til at vælge den vin, man har smagt, hvis ikke den fejler noget? Lad os sige, alle de her ting, det er, som det skal være. Der er ikke kork i den, der er ikke prop i den, og den er ikke for gammel, og alle de der ting, det er en rigtig temperatur, som vinen er blevet opbevaret på. Er man så egentlig forpligtet som kunde til at vælge den vin, hvis ikke den fejler noget? Det er jo et mega svært spørgsmål, fordi det er jo en omkostning for forretningen altid, og det er jo også en service over for kunden i forhold til, hvordan forretningen går ind i det. Men jeg vil sige lidt som udgangspunkt, og den bedste måde, man kan gå til det på, det er, at hvis du er ny omkring vin, og du ikke ved, hvad du vil vælge, og du spørger tjeneren meget til råds, når du ankommer, i forhold til at fortælle, hvad er det for nogle smage, du virkelig går efter. Er det den helt sødlige, liblige risling, der skal smage sukkersødt, eller er det den helt tørre, trokken variant? Og du bestiller trokken varianten, men så kommer de med den søde. Så er der jo noget fundamentalt i vejen i forhold til, hvad den her tjener skal levere. Og så er du absolut i din gode ret til at sige, prøv, det her, det var altså ikke, hvad jeg spurgte om, så kan du godt få en ny. Men hvis du sidder, og du ligesom ved, hvor du gerne vil hen, du forhører dig ikke hos tjeneren, og du forhører dig ikke hos nogen nærmest, at du bare siger, den der, den skal vi have, fordi den ved jeg er god, eller det er en smag, eller det er en drue, jeg typisk godt kan lide, og sådan noget, så vil jeg være tilbøjelig til at sige, at så skal man måske tage den lidt mere med ydmyghed, i stedet for bare at bede om en ny og en ny og en ny, fordi der er en eller anden smag, der ikke lige falder 100% ind, medmindre den selvfølgelig er dårlig, og så videre, ikke? Og så forhører dig lidt med tjeneren. Altså, som nævnt, det vigtigste er bare, at du bliver god til at forklare ved at prøve så meget vin som overhovedet muligt, hvad det er, dine smagspræferencer egentlig er. Og det er jo en rejse i sig selv med at finde ud af, hvad for noget vin man godt kan lide. Man stopper sådan set aldrig nogensinde. Men jo mere vin du smager, jo mere finder du ud af, hvad dine smagspræferencer også er. Ikke? Og så tage en snak med tjeneren om det. Og det er der, de skal vise sig at være en god eller en mindre god tjener. Ikke? Det er med at ramme de rigtige smag. Og her til allersidst, Tobias, og du er altså indehaver af online-vinshoppen, Den Sidste Flaske. Har du egentlig en favorit, når du skal ud og spise? Jeg ved godt, der er mange faktorer, der spiller ind, hvad man skal have at spise osv. osv. Men hvis du skulle pege på sådan en flaske, som det er min go-to, når jeg skal have en god rødvin. Hvad er det så? Jamen, jeg er jo en blød mand, skulle jeg til at sige. en blød og fyldig rundt, mild mand. Så jeg er meget til de her lidt mildere Bourgogne-pinot og sådan noget, ikke? Som ikke sådan eksploderer i munden, og det, man kalder kokkevin, der kommer med sådan en helt tanninsk tæppe, der ligger i munden, og du næsten ikke kan smage noget. Jeg kan rigtig godt lide god, kraftig vin, som er meget tannins til krydret og god mad, men hvis jeg bare skal have et godt glas vin, så er jeg meget mere pinotmand, som er de her runde, hvad kan man sige, meget frugtdrevne vin, der ikke sådan eksploderer i munden, men har god kompleksitet og en masse noter, du kan begynde at og fare lidt rundt i, ikke? Og det kan blive en halvkompleks ting. Lige nu, hvis jeg skal vælge en vin, så er jeg faktisk meget i, vi har selv en vin, der er fra Domaine de Saint-Chaux, som er en Chardonnay du Pape vin.
Og det er sådan en rougevin, der smager helt fantastisk og er meget mild i glasset og også meget frugtdreven fra Chateauneuf-du-Pape-området og sådan noget. Det er lige mig lige nu, men altså mine præferencer, de skifter jo hurtigere, end hvad jeg kan tælle til to næsten. Jeg får smagt lidt for meget, skulle jeg til at sige. Så det... Okay, da, hvad var du sagde, den hed, den her? Den hedder Domaine de Saint-Chaud, og er sådan en rougevin fra Chateauneuf-du-Pape. Det smager rigtig, rigtig dejligt af et blødt rundt glas og leverer virkelig en sublim smagsoplevelse. Det er en af mine absolutte favoritvin lige nu, hvis jeg bare skal have et godt glas vin og intet andet. Måske nogle snacks ved siden af, men ikke en stor bøf eller noget. Jeg skal bare have et godt glas vin, så det er den, jeg vil gå til lige nu. Så er det i hvert fald noteret, så kan man hive fat i den, hvis det var, eller også bare udforske, hvad der er i vinlandet. Og her var i hvert fald nogle gode råd til, hvordan man kan håndtere det, når man skal ud og spise og smage på nogle vine. Tobias Hensley Pedersen, du skal have tak, fordi du har tid til at være med over telefonen. Absolut. Anytime. Misser du noget i denne eller en tidligere udsendelse? Hop ind på radioplay.dk, så kan du høre alle udsendelser som podcast. Det her er Aftenklubben på Nova.